vil sige, at alle ved jo, at et håndværksmæssigt fag som tømrer, eller for den sags skyld murer, er jo et fysisk hårdt job. Og der kan man jo så sige, at set ud fra det, så er det jo rart at få noget massage en gang imellem. Altså den her, det hjælper på min nakke. Jeg sidder på kontor, jeg går, og har altid ondt i nakke og ryg, og altså ømhed, vil jeg sige. Og det hjælper helt vildt at få den massage der. Og der eller man er træt, man kommer hjem i går og føler sig udkørt og stresset, og så lige 20 minutter her, så er man frisk igen. Massagestolen, jeg bruger hver eneste dag. Altså den er virkelig, virkelig dejlig og behagelig. Og ikke mindst, nu kører meget spænding også, så det giver også nogle spændinger i rygsystemet. Så det er også dejligt efter sådan en tur at komme hjem og så lige at kaste sig tilbage og enten høre med musik på, eller bare sætte sig tilbage og nyde. Fantastisk. Det var tilfældigt, at vi gik forbi, og så har vi nogle unge mennesker med. Og den ene havde ondt i hovedet, og hun siger, at jeg skal i hvert fald lige over og prøve den massagestol. Så siger jeg, ej, lad nu være, det virker ikke. Og så var vi faktisk gået videre. Men hun sad så i stolen, og så råbte hun og siger, ej nu, I er nødt til at se det her. Og så gik vi tilbage, og så fik vi jo en tur alle sammen, og så var vi så solgt. Jeg kan ikke for eksempel sætte eller lægge mig ned i stolen her, og så slappe af, uden at så går der 7-8 minutter, så sover jeg. Jeg bruger den hver anden dag, vil jeg sige. Og fodmassagen bruger jeg hver dag. Og jeg synes helt klart, at stolen lægger sig på et niveau, hvor den giver mere, end som fysioterapeuterne giver. Den arbejder meget mere koncentreret på de områder, hvor man har brug for det, kan man sige. Helt klart. Det er rigtig, rigtig godt for hele systemet. Altså, jeg synes, det er en af de bedste investeringer, vi overhovedet har gjort i meget lang tid, vil jeg sige. Det er for os selv og for alle vores gæster og vores venner har store glæde af det.